Hej, det er Lone fra Krog Kunst. Jeg vil gerne i samarbejde med Stof & Sy præsentere jer for Premiere Plus 2 Software Newsletter juli måned 2018. I denne her måned handler nyhedsbrevet om at få broderier flyttet fra, sendt fra computeren til broderimaskinen. Vi har forskellige muligheder. Vi har heroppe i øverste venstre hjørne muligheden for både save og save as. Det er de to floppy diske, der ligger heroppe. Hvis jeg klikker på dem, så vil default setting og den eneste mulighed, der er, være at gemme som WP4. WP4-formatet, jeg kan annullere lige den her. WP4-formatet vil gemme alle de oplysninger, jeg har i broderiet. I det her tilfælde vil den gemme mine oplysninger om min font. Den vil give mig mulighed for, når jeg åbner broderiet igen, at højreklikke og gå ind og ændre i min font, og også i, hvis jeg har lavet fejl eller gerne vil have det til at stå på en anden måde, kan jeg gå ind og ændre alt det her senere. Altså jeg kan simpelthen gå ind og lave om i mit broderi. Det bliver gemt som i det her tilfælde 4 individuelle broderier. Og hver del af broderierne af broderiet vil igen kunne ændres. Det er genialt, fordi vi her har mulighed for at arbejde videre med broderiet på et senere tidspunkt. Udfordringen er, at i øjeblikket er det kun Husqvarna Epic og Faf Icon, der kan læse det her WP4-format. Men det har man fundet en løsning på. Vi har fået en export floppy disk heroppe, og her har vi mulighed for at gå ind og selv bestemme en helt masse mere. Vi kan blandt andet bestemme, hvilket format der skal sendes til, eller gemmes til, eksporteres til. Og jeg vælger WP3, fordi så har jeg mulighed for at bruge det på stort set de fleste Farfar Husqvarna-maskiner, jeg kommer i nærheden af. Men der er en hel masse andre muligheder hernede af for at gemme i et andet format. Så har vi nogle muligheder for at optimere vores broderi her. Jeg har ikke på forhånd combinet mit broderi. Sådan, jeg kører den lige herover. Jeg har ikke på forhånd combinet mit broderi, så I kan se her, det ligger jo som forskellige enkelt dele hernede. Så det vil jo være smart, at jeg combiner det, fordi ellers kan broderimaskinen ikke finde ud af at sende det. Så det er fint, at der er et V i combine. Hvis jeg nu havde haft nogle af de her dele, som var overlappet hinanden, så ville der også have været et V her i remove overlap, altså at man fjerner de sting, der ligger under neden. Det er rigtig, rigtig smart, så vi ikke får nogle mega tykke broderier med rigtig mange sting oven på hinanden. Der er bare lige et sted, hvor vi skal være opmærksom på det der remove overlap. Det er, hvis vi broderer lace, og vi har forskellige elementer oven på hinanden i et lace-broderi. Hvis det er sådan, vi skriver remove overlap, så får vi simpelthen hul i vores lace. Så der skal vi lige være opmærksom på, at remove overlap ikke er tjekket af. Og så har vi color sort. Det betyder, at nu er vores program faktisk begyndt selv at sortere color sorte, når det er sådan, at vi laver bogstaver. I gamle dage, i de ældre programmer, så havde jeg jo så her en helt masse orange hernede af. Men lad os nu bare sige, at jeg har en masse orange elementer hernede af, eller en masse orange ensfarvede tråde hernede af. Så vil den color sorte til én tråd. Er man i gang med et applikationsbroderi, hvor man er usikker på, om de forskellige applikationstråde er med samme farve tråd, så er det en rigtig god idé at fjerne det V hernede, fordi ellers så kan man risikere, at applikationen bliver slået sammen, sådan så at man uden at maskinen stopper i et og samme hug, vil få broderet både placeringslinjen, fastlinjen og zigzaglinjen ovenpå, fordi de i mange broderier er den samme farve, der både er placeringsstinget, syfaststinget og zigzagstinget, satinstingstinget.
Og det vil jo være lidt træls, at man får det hele broderet ud på én gang. Så derfor, hvis man er i tvivl om det, så skal man lige fjerne ved her i color sort. Og så er der Optimize Stitch Length. Og der har vi en option herover, hvor vi kan gå ind og sige, at er der nogle sting, der skal fjernes? Er der nogle ting, sting, vi kan optimere? Altså hvis der nu er nogle små sting et eller andet sted, så kan vi faktisk her gå ind og skrive, at det skal optimeres. Jeg vil ikke have nogle sting, der er under 0,8 mm af defaulten. Er det Cutworks nåle, vi har brugt, så vil de ikke blive influeret af det her, fordi de er jo meget, meget, meget små. Jeg tror, de er 0,3 mm. Jeg er tilfreds med de her default settings, de her indstillinger, så jeg siger bare OK. Så har jeg været inde og sætte nogle rinsten på, eller nogle paljetter er det vist nærmest herinde i dekorationsmodulet. Og derfor så har jeg fået nogle muligheder op her. Jeg kan få lavet nogle placement stitches forskellige steder. Alt efter hvad jeg nu gerne vil have, så kan jeg for simpelthen få lavet et sting her for hver paljet, jeg skal sætte på. Jeg kan få lavet en linje, sådan så der simpelthen bliver broderet en linje her, hvor der er sådan, jeg skal sætte stingene på. Eller jeg kan helt få fjernet placeringen af mine paljetter. Broderimaskinen kan ikke sy paljetterne på i broderiet, men den kan vise mig, hvor jeg skal sy dem på. Hernede har jeg mulighed for at gå ind og ændre på, hvordan rammen skal vende. Eller hvordan mit broderi skal vende i rammen. Og til det her broderi, i den ramme, jeg har valgt her, har jeg ikke mulighed for at vende broderiet om. Men har jeg valgt en større ramme, hvor broderiet egentlig både kan blive broderet på den led og på den led, så kan jeg faktisk vende broderiet i den retning. Det vil være nemmest for mig at brodere på maskinen. Og vi kan jo faktisk på de fleste maskiner ændre retningen på broderimaskinen, så det har ikke den helt store betydning. Men der kunne være nogle tilfælde, hvor det ville være rart, at det vendte rigtigt fra starten af. Og det har jeg altså mulighed for her ved at rotere eller ikke rotere herover. Så har jeg mulighed for, hvis det er sådan, at jeg har haft et filtebroderi i gang her, og få det spejlvendt. Jeg prøver lige at vende den om sådan her, så kan I se, at nu står det her faktisk spejlvendt. Og det skal det jo, hvis det var et filtebroderi, fordi bogstaverne vil jo blive broderet ned igennem stoffet. De vil altså stå på bagsiden, så derfor så skal de være spejlvendte. Så havde det været et filtebroderi, så skulle jeg have gemt det her. Jeg siger OK, og så kan jeg gemme det ude, hvor det nu er, jeg gerne vil have det gemt henne. Så har vi nogle sandmuligheder hernede i bunden. Vi har symaskinen her med den grønne pil, og det er, hvor man har mulighed for at sende via kabel til sin farfælder Husqvarna-maskine. Jeg kan ikke på stående fod huske, hvilke maskiner, der har mulighed for kabelforbindelse. Tjek i jeres manual, eller spørg jeres forhandler, om jeres maskine kan gøre det, men så har man simpelthen mulighed for at sende direkte over til broderimaskinen. Så har vi en sky her, og i mit tilfælde så er der et lille rødt kryds hen over skyen. Det er ikke så godt, fordi så kan jeg faktisk ikke bruge den her funktion. Det er en funktion, der sender via My Sewnet. Men hvis jeg klikker på den, så kan jeg lave oprette, eller gå ind i My Sewnet Options, og så kan jeg faktisk lave forbindelse. Jeg skriver lige mit kodeord her. Og så signer jeg ind. Og så skulle jeg meget gerne blive connected til My Sewnet. Jeg er nu signet ind. Jeg kan så senere signe ud, hvis det er sådan, at det er det, jeg vil. Og jeg trykker OK, og så kan I se her, at nu har jeg fået et grønt V. Nu betyder det, at jeg, hvis det var, jeg ville, så kunne jeg sende det her til My Sewnet. Så vil den her, send to My Sewnet, så vil den simpelthen
blive sendt ud i, lagt ud i min MySonet sky, når jeg har givet den et navn. Og så vil den komme over på min, blive loadet ned i min broderimaskine, lige så snart jeg åbner broderimaskinen og forbinder den med wifi. Det her det er i øjeblikket også kun Epic og Icon, der har den mulighed. Hvis I gerne vil vide, hvad det er, der er forbundet lige nu, så kan I gå ned i værktøjskassen, gå over i Connection, så kan I se, at jeg er forbundet med MySonet. Og I kan se her, at min desktop, min computer, den hedder i øjeblikket det her. Og det kan jeg bruge, når det er sådan, jeg skal identificere min computer på MySonet på broderimaskinen. Så har jeg været inde og lave en sætte et applikationsbroderi ind, og det her applikationsbroderi, det har jeg lidt har jeg også nogle muligheder for at eksportere. Hvis jeg går op i File, kan jeg eksportere Applique Pieces ved at klikke her. Og så får jeg mulighed for at eksportere det filformat, jeg skal bruge til en eventuelt cutter. Jeg har også mulighed for at eksportere til cutwork nåle, altså sådan, så vi får broderimaskinen til at skære vores applikations stykker ud. Jeg trækker lige den her ud, sådan, så I kan se. Altså sådan, så jeg kan få broderimaskinen til at skære det der hvide stykke stof ud, og det gule stykke stof, og det grønne stykke stof, ved at spænde stoffet op i en broderiramme. Så kan jeg sende det til Cutwork Nåle, altså eksportere det broderi. Jeg kan også printe templates ud, altså sådan nogle skabeloner, sådan så jeg på et stykke papir, som jeg kan klippe ud, og så kan jeg bruge det som et mønster til at klippe det her ud ved at lægge oven på stoffet. Og jeg kan printe det på transfer paper, altså på stof, der er, hvad hedder det, iron on transfer stof. Og jeg kan sende det som et PNG billede for så senere at åbne og arrangere det, sådan som jeg gerne vil have det i forbindelse med mine applikationer. Det er mulighederne, jeg har med applikationsbroderiet. Så har jeg også mulighed for her at få lavet en dekorationstemplate. Igen kan jeg få det sendt til en skæremaskine, og her har jeg også forskellige muligheder for at indstille det, sådan så at jeg får det, som jeg meget helst vil have det. Det var lidt af mulighederne for at sende og eksportere broderier, applikationer og dekorationer her i Premiere Plus 2. Rigtig god fornøjelse med jeres program, og jeg vil se frem til at oversætte august måneds nyhedsbrev for jer inden alt for lang tid.